Under valget i 2005 blev Radikale Venstre kaldt kaffelattepartiet. Majerne Hjelved og kaffen gav partiet et fantastisk valg, så nu hvor meningsmålingerne ikke længere er så mundre, søger radikalisterne at genvinde succesen. De vil reconnecte med de unge, så de igen kan blive caféaktuelle. Folketingsmedlem Simon Emil Amitsbøl er blevet en smule ældre siden FC Zulu-dagene, så han er blevet bedt om at foryngre sin fremtoning bare en lille smule. Og bare gå igen. Voldom, min fætter. Jeg afskaffer den regel om 24 år. Ja, så prøver vi lige igen, nogle briller. Ej, altså helt ærligt, det her, det går jo ikke.